Hej Turbo Weekend! Vi hedder April Fools. Deep inside forever, where this moment is a dream. Jeg hedder Rasmus, og jeg er med i April Fools. Jeg er nok hovedsageligt guitarist og sanger. Yes, hej, mit navn det er Joachim, og jeg er med i April Fools, og vi er et band fra Rødhøj Efterskole. Vi er med i en konkurrence, hvor vi skal fortolke 2 numre af Turbo Weekend, som ikke er blevet udgivet endnu. Det er helt vildt fedt. Vi har skrevet numrene her i forgårs og i dagen før i forgårs. Og så har vi så været i gang med at indspille dem i går og i dag, og vi skal så også bruge hele natten nu her. Og det er lidt hårdt, men vi har det sjovt. Dancing in my head. Nu skal vi spise! Så tænkte vi, nu starter vi også et band, og vi kalder os for April Fools, og vi er gået i gang med at arrangere 2 uudgivede Turbo Weekend numre, kan man sige. Det har faktisk været en meget fed proces. Vi er også i gang med at skrive, det går lidt langsomt, men det er vi, og det skal nok blive godt. Vi har en meget dygtig guitarist, Joachim, som virkelig kan en hel masse musikalsk. Vi har skrevet numrene meget i forhold til deres tekst, og vi har fortolket meget på, hvad numrene ligesom siger, og prøvet at få det ud i det udtryk igennem musikken. The lights turn red, the lights turn green. My hands are in the air. How long has it been? Your eyes. Det er fuldstændig elevbaseret. Vi får lidt hjælp til mixing og mastering, men ellers så klipper vi det selv, og vi indspiller det selv. Klokken den 7:05 nu, og vi sidder her stadigvæk. Vi har været her siden 1:15 i eftermiddags, og med spisepause. Fordi at vi er så mange, der er så forskellige som vi er. Vi har meget forskellige musiksmag. Nogle de kan lide hiphop, og nogle kan lide rimelig hardcore metal, og så er der nogen, der kan lide sådan Lars Lilholt. Og det er meget sjovt. Så vi har hver vores genre nærmest, og det gør bare, at som Miley Cyrus så smukt siger det, the best of both worlds, ikke? Det er en god kombi, og det bliver godt. Det bliver skide godt. April Fools.